Vidste du, at en Viasat HD TV-boks kan få Viaplay? Med TV-arkiv, forpremiere og live-film kan du hente alle dine yndlingsserier. Se de nyeste TV3-afsnit, før de bliver vist på TV. Få øjeblikkelig adgang til tusindvis af film. Eller leg de allernyeste biografhits. Få en Viasat Plus HD TV-boks for 45 kr. Per måned. Ring nu eller bestil på viasat.dk.